Do you have more money than Apple? No? No one? Do you have more money than Facebook? No one. Okay, so what happened at Facebook? What happened at Apple? What happened at the New York Post? What happened at LinkedIn? What happened at RSA? You know, what's happened in all of these headlines? And what's happening in your organizations today? Jeg synes, at Dubex gør det godt med eventet i den forstand, at det er holdt tæt og kompakt, og det har både den tekniske flair og så også den forretningsmæssige del. I dag er jeg her, fordi jeg synes, at jeg skal have fokuseret noget mere omkring EU-persondataforordning, og jeg vil sige, at Summit som sådan har jo en god bred vifte af emner, som man har mulighed for at få dækket en masse ting af på en enkelt dag. Hvornår må man lovligt behandle persondata? Ja, jeg plejer at kalde det knæbøjninger. Der er i dag 4 knæbøjninger, man skal igennem. Tusind tak, fordi I alle sammen har været med til at gøre det her til et super arrangement og en super dag. Dubex. Managing risk. Enabling growth.